Hej, mit navn er Mikkel, og ved siden af mig er Alexander og Andra. Vi er studerende på Aalborg Universitet, hvor vi har arbejdet med kommunikationen mellem børn og deres forældre, som periodisk ikke er hjemme. Denne video giver et lille indblik i vores projekt og præsenterer den problemstilling, vi har arbejdet ud fra. Dette er familien Hansen. De er en glad lille familie med gode, trygge rammer. Drengen hedder Jonathan, han er 7 år gammel. Jonathans fars arbejde kræver, at han rejser en del. Nu skal han til et fremmed land, hvor han skal bo i flere måneder. Jonathan synes, det er en forfærdelig lang tid at undvære sin far. Jonathans far har vist på et kort, hvor han skal hen. Det gør han altid, når han skal afsted. Det er underligt, når far er væk. Jonathan savner ham og ved ikke, hvad han laver, eller om han er glad. Han vil ønske, at han kunne give far et billede til at muntre ham op. Mor og far snakker sammen i telefonen. Mor fortæller, hvordan situationen er derhjemme, og at alle har det godt. Mor fortæller Jonathan, hvad far laver, så godt hun kan. Jonathan synes, det er underligt, at han ikke kan besøge far. Jonathan leger med sin hund og tænker på, om far har en kammerat, der hvor han er. Jonathan har lånt mors tablet. På den har mor installeret en applikation, som Jonathan kan bruge til at sende et billede til sin far. Jonathan synes, det er en rigtig sjov applikation, da den foreslår, at han skal tage et billede af hans frokost, seng eller sammen med hans bedste ven. Jonathan vælger at tage et billede af sin hund, som er hans allerbedste ven. Jonathans far arbejder for et stort firma, der kræver, at han rejser rundt i hele verden. Han savner sin familie derhjemme og nyder, når han kan ringe hjem eller have videoopkald med familien. Dog føler han, at det kan være svært at få taget billeder, som han kan vise familien og ikke mindst Jonathan. Jonathans far har også applikationen installeret, og han får en besked om, at Jonathan har sendt ham noget. Jonathans far kan se det billede, som Jonathan har taget. Det varmer rigtig meget at se, at Jonathan har sendt ham et billede uden mors hjælp. Jonathans far vil også sende et billede tilbage til Jonathan. Jonathans far kigger på de forskellige forslag i applikationen og beslutter sig for at tage et billede af hans kammerat og kollega, som han rejser med. Så kan Jonathan se, at hans far ikke er alene. Hjemme i Danmark får Jonathan en besked på tabletten. Det er hans far, der har sendt et billede. Jonathan bliver glad, da han kan se billedet af hans far og hans kammerat ved siden af det billede, han selv har taget. Hans far ser rigtig glad ud. Jonathan viser billederne til sin mor. Hun bliver overrasket, men samtidig glad for at se billederne. Tusind tak for, at du så med. Dette var blot et eksempel, men vi håber meget, at du kan se mulighederne i denne applikation. Og hvis du føler, at du kan relatere til situationen, så har vi lavet et spørgeskema, som man kan udfylde. Det finder man i beskrivelsen til denne video. Mange tak.